En af de mest populære turistdestinationer i den Dominikanske Republik er området Punta Cana, hvor man finder adskillige store hotelresorts, der med beliggenhed ud til det Karibiske Hav har nogle af de bedste badestrande på øen. Hotellerne ligger ikke langt fra Punta Cana Lufthavn, og de store moderne komplekser byder på alt, hvad hjertet begærer, lige fra store swimmingpools til golfbaner, casino, restauranter og barer. Der findes hoteller i alle prislejer med forskellige temaer, men fælles for dem alle er, at værelserne er i høj kvalitet og servicen er i top. Alt i alt er Punta Cana et godt udgangspunkt for en afslappende badeferie, men fra hotellerne arrangeres der også ture rundt på øen. Man kan f.eks. komme ud og opleve nogle af de små byer, der ligger spredt på øen, og komme helt tæt på lokalbefolkningen. En af disse byer, La Romana, ligger tæt på golfresortet Casa del Campo, hvor man kan komme ud og spille på den berømte Teeth of the Dog golfbane, der ligger i et skønt naturområde ned til floden Chavon. Her kan man blandt andet opleve de mange ørne, der lever i området, og vil man virkelig nyde den frodige natur, kan det anbefales at tage på tømmerflødetur på floden Chavon. Den Dominikanske Republik har mange frodige landbrugsområder, og øen har en meget stor landbrugssektor, der blandt andet producerer kakaobønner, kaffebønner, dominikanske appelsiner, bananer og ikke mindst sukkerrør, der også bliver brugt i den lokale romproduktion. Man kan også besøge en af de lokale farme, hvor man udover at opleve, hvordan produktionen foregår, også kan få en smagsprøve eller købe noget med hjem. Cigarer er også en af de helt store eksportvarer i den Dominikanske Republik. Før i tiden hed det sig, at kubanske cigarer var blandt de bedste i verden, men blandt kender er det ikke længere den fulde sandhed. Da Fidel Castro tog magten i Cuba, og staten overtog cigarproduktionen her, flyttede mange af de dygtigste cigarmager til blandt andet den Dominikanske Republik. Uanset om man er cigarryger eller ej, er det en oplevelse at komme ud til de lokale fabrikker og se, hvordan en cigar bliver til. Først bliver tobakken tørret, og bladene bliver sorteret efter kvalitet og form. Derefter udvælger cigarrullerne de blade, der skal bruges, og cigarerne bliver rullet i hånden. Når formen er tilfredsstillende, bliver cigarerne lagt i en presse, før den kommer i en stor humidor, der sørger for, at cigarerne bliver modnet under de rigtige forhold, hvad angår temperatur og luftfugtighed. Til sidst bliver cigarerne gennemgået manuelt i kvalitetskontrollen, før de bliver pakket og sat til salg. Besøger man en af cigarfabrikkerne, er det oplagt at købe en souvenir med hjem.